Vi nærmer os 5 minutter, mand. Jeg tror, jeg stopper den her sletter lige. Hvor for lang tid, fordi jeg ikke kan blive nu. Det er også magt. Men det er det værd. Det er det. Hvilken bygning tror du, det er? Jeg ved det ikke. Siloen, det er nok. Tror du ikke, det er den der SF? Jeg tror siloen, det er den over til højre. Ja, det kan godt være, det er. Jeg tror ikke, det er den til højre. Det er alle tre, så. Så begynder det. Så kommer det. Nu kommer det. Så, nu. Jeg kan mærke, det ryster. Hvor? Nice, mand. Det er special effects. Det er et pissegodt sted. Wow! Kom alt sammen lige herover mod os. Vi skal væk herfra, Emil. Vi skal væk herfra.